Så var der, og det, jeg ved ikke rigtig, hvor joken skal være på det, men der var sådan en svensk blogger, der var rasende over, at plaster var beige. Vedkommende mente, det var racistisk, fordi at så kunne sådan nogen som mig ikke få plaster, der matchede deres hudfarve. Og jeg synes, det er lidt racistisk at sige, at hvide mennesker er beige. Om I kan være mange farver, men ikke beige. Ja, det kan også rigtigt, at du er også mørk. De kan være sådan kridhvide og skrinehvide og sådan lidt lyserøde hvide. Men ikke beige. Hvis man synes, det er racistisk af plast, altså så ser man spøgelser. Det gør man sgu. Ikke sådan nogle hvide spøgelser. Det vil selvfølgelig være racistisk. Men så find dig dog for helvede en rigtig kamp at gå op i din tossemand. Der er ikke nogen, der klager over gips. Det er der ikke. Hvorfor lige plaster? Hva? You fucking idiot, mand. Jeg har tænkt mig at lancere produkter nu. Der kommer brug tandpasta fra mig. Til alle jer, der er rasebevidste og går op i mundhygiejne. Jeg arbejder også på et bind, men jeg ved ikke rigtig, hvad farve det skal være. Glem det! Og